I denne video vil vi kort præsentere udskiftning af kloakledning ved hjælp af hydraulisk rørsprængning. Fordelene ved hydraulisk rørsprængning er blandt andet, at der er en minimal opgravning og derfor ringe gene for trafikken, at holdbarheden på rørene er 80 år plus, at reetableringen stort set spares, at det ikke medfører nogen vibrationer, og at rørene kan udvides med 1-2 dimensioner. Som forberedelse til rørsprængning opbrydes båndbundene for at få plads til trækenheden og rørsamleren. Hydraulikstation og slanger tilsluttes på trækenheden. Herefter sænkes trækenheden ned i brønd A. Førerstang og trækstænger bliver herefter sænket ned i brønd A. Trækstænger bliver ført fra brønd A gennem de gamle kloakrør, indtil stænger og førerstang kommer ud i brønd B. Knusehovedet sænkes ned i brønd B og fastgøres på trækstængerne i brønden, og rør og rørsamler bliver sænket ned i brønd B og fastgjort på knusehovedet. Nu er der klargjort til rørtræk af den nye kloakledning. Der trækkes rør fra brønd B mod brønd A. Trækenheden påbegynder trækning af knusehovedet i gammel kloak og trækker nye rør med igennem. Nyt rør bliver påsat for hver 40 cm. Processen fortsætter indtil knusehovedet og det nye kloakrør kommer frem i brønd A. Efterfølgende tages knusehovedet og trækenheden op af brønd A, og i brønd B bliver rørsamler og stænger taget op. Ny kloakledning er herefter færdig etableret. De opbrudte brøndbunde bygges herefter op på ny i fiberbeton efter DS 437. Hvis der er stik på ledningen, etableres overpumpning, imens de nye stik laves. Og her startes gravemaskinen for første gang i processen. Der graves ned til stik, som bliver påboret de nye rør med aluminiummuffer og samlet på det eksisterende kloakstik. Herefter foretages reetableringen. Metoden kan også anvendes med 12 MP stangrør, som bliver stuksvejset på jorden og løbende sænkes ned i brønden, indtil den samlede træklængde er opnået.